25 år, det er virkelig lang tid, og det er fantastisk imponerende. Og når jeg kunne holde kadencen op, så tror jeg egentlig, det skyldes noget særligt. Fordi designbranchen er på nogle måder en lidt mærkelig branche. Den kan være flyvsk og overfladisk. Så ligger Trepart lige der, hvor det skal ligge. Lige i midten, hvor det handler om innovation, det handler om funktionalitet, det handler om at skabe effektive produkter. I har formået at skabe design, der ikke kun ser godt ud, men også som fungerer så intuitivt, at man næsten tænker, det kunne jeg sgu da selv have fundet på. En kæmpe stor cadeau til den grønne udvikling, der er i Danmark, og til virksomheder som Trepart og som Simon, der rent faktisk er dem, der ikke bare snakker om, at der skal ske noget, men er med til at få noget til at ske. Det er en designpartner, der er med til at løfte os på et niveau. Vi ville ikke have været der, hvis det ikke var for Trepart.